Hej alle sammen, mit navn det er Frederik Nielsen, og jeg er i fuld gang med mit 3. semester her på markedsføringsøkonomi på Erhvervsakademi Aarhus. Jeg kommer oprindeligt fra Skagen, som er kendt for deres skagensmalere, berømt for deres utrolige lys og betagende landskab. Som studerende, der har jeg dykket ned i den her verden af markedsføring, alt fra digitale strategier til forbrugeradfærd. Og det er utroligt spændende at opleve, hvordan teori og praksis det forenes, og hvordan den her viden den beriger min forståelse for branchen. Men altså, det er ikke kun studierne, der gør min tid her særlig. Det er også de mennesker, jeg har mødt, og de erfaringer, vi deler sammen. Fra Skagen til Aarhus, det har været en rejse, der har åbnet min verden og formet mig til den person, jeg er i dag. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe for at følge med i min rejse som studerende her i Aarhus.